det der med, altså vi har taget imod dig, det er jo sådan set rigtigt nok, det har Danmark jo gjort, men det synes jeg jo sådan set forpligter dig på at opføre dig ordentligt i Danmark. Og alle dem, vi har taget imod, som kommer ind på forskellige måder, det forpligter dem, fordi det danske samfund har jo sådan set ikke engang rukket hånden ud til jer. Ja. Og så har I sådan set hugget den af, for nu at sige det lige ud. Ja. Og derfor, hvis jeg skulle stille dig et spørgsmål, så vil det jo være, altså synes du selv, det er rimeligt? Nej, jeg synes ikke, det er Hvorfor godt. Hvorfor bliver I så ved? Det er fordi, at jeg tror, at hvis man kunne finde os et godt arbejde og give os en chance for... Du skal selv finde et arbejde. Ved du hvad? Jeg skal bevise fra dagens dato af, at en, der hedder Abdul fra TV2, i dag er det ikke noget, der hedder på skrift. Det er min Undskyld, papir. jeg ved det godt. Ja. Men det er din papir. I dag er der YouTube og så iPhone. Så skal jeg bevise dig, at hvad er egentlig sande historie er. Så det der... Men vi ved jo godt, hvad sandheden er. Jamen nej, sandheden er, at er, Norge og Sverige siger direkte her, op i hovedet statsminister, I er racister. Hvis du vil diskutere med mig, så dæmper du dig, kammerat. For ellers stopper vi bare med det samme. Okay? Nej, det er ikke det. Sådan er spillereglerne ikke herhjemme. Sådan er spillereglerne ikke herhjemme. Jamen, prøv lige så stopper vi med det samme. De skrev i går af, og de giver mig sms'er. Jimmy, Morten, eller Martin Henrik, 2 sekunder.